Hvad så alle sammen, og velkommen til ny Fortnite-video. I dag er der kommet en lille juleupdate med nogle nye våben, nogle nye NPC'er og så også en række challenges, som jeg dog valgte at gøre off-camp, fordi I kan godt gøre at lave dem, I får lidt forskellige ting af det, jeg kan lige vise dig, hvad der I får. Man skal spille sådan en creative game mode, som er Fortnite's version af Among Us, hvilket... jeg må bare være ærlig, det er ikke særlig godt game mode, det er altså ikke, det er ikke særlig cool. Men man får den her, man får en anden kappe, og så får man den her glider, som det er måske den, der er fedest af alle de ting, der man får. Men derudover, så er der simpelthen de her nye ting in-game. Der er også blevet ændret lidt på guldet, at man nu får mere guld, når det er, man bare går og spiller, hvilket er super nice. Så det tjekkede ud sammen med kønne gamings. I får det bare se, lige helt. Wait, den er her. Nej. Den der. Jeg har den. Åh, sådan. Okay, fyr her. Det er en hunting rifle shotgun. 100 i hovedet. Åh, jeg skal skyde dernede. Smask, du. Nee. Det er sgu da julet. Ja. Jamen så er det svært at se de her buske nu. Er det om bag? Jeg kan bede til, at de tror, at de spiller musik. Nej, vi kan ikke bruge sådan. Nok en nederen dig. Joker løber hernede. Jeg bare løber til vest over bakken. Jeg ramte ham. Han døde ved mig. En charger. Charger. Han har noget lille. Jeg kan mærke zonen, den kommer nu. Jeg kan høre den. Kom ned så. Åh nej. Godt, jeg lige skal bruge et rest her på kanten af zonen. Åh, fuck. Headshot 116. Jeg tror, han døde. Der er en, der blev pikket. Okay, hvor er det headshot? Jeg ved ikke hvorfor. Så er nogen der, hvor er det finish. Fuck. Okay, hvor er det ved Holly? Ved den der tiki, det der bål, tingeling. Det er der. Kunne du have skamet os? Det der så er med det, jeg så hende personen, han traded med, det var hende der Blaze. Mhm. Og hende har vi jo set før. Op omkring. Hvad er det sige? Nej, hvor det var han. Helvede kønne. Ja, men det tænker jeg jo først i år nu. Hun har 203 spawn point. Bustine point er det eneste, jeg har explored. Ja, det er heroppe. Hvor fanden er den anden så hen? Det ved jeg ikke. Nee! Det er også julet. Det er faktisk meget julet her. Åh, en god ski. Skar. Not bad. Ja, det bliver lidt andet game, vi finder. Ja, det kunne du godt lide lukke af. Der er folk, der bokser. Og der er nogen, der shockwaver. Han brugte med et står en del. Back. Død. Der er en lille lille. Man. Så jeg skal have kun 30 lyd, det der. Der er to. Okay, mit no-scope, den sidder der sgu ikke. Det gør den ikke. Det skal være den væk. Okay, prøv lige at stille dig her eller andet sted. Og så prøv at hop og no-scope mod den her væg, og se om det ikke er 100%. Okay, det er i hvert fald, det er ret præcist. Ja, det er ikke langt fra. Oh, lad os se, lige her blevet upgradet. NPC'erne. Nå, det ja det. Ja. Lad os have fået en buff, boys. Dropper 8 guld. Det er jo mindre end før. Jamen... I droppede 10 før. For helvede da. Eliminate player. Holy shit, en lille cirkel. Ja, okay. Han står inde i mig nu. Det mangler dørene. Jeg ramte den ene. Han tager bare kom ind med en box. Okay. Der er vist, det der kan være. Han er fucking crazy om det. Nu kommer third partyen. Jeg har tre big shits, hvis du skal den med. Ej, det er jo heldigt. Ja, det er selvfølgelig den eneste, jeg ikke må skyde på, det her.
Skal vi bruge den her så? Lige ned? Ja. Yeah. Jeg kan ikke se nogen prikker. Mwah. Jeg prøver at glide herud, men nej. Ej, men for helvede. Så har hun sikkert det andet sted nu. Det... Jeg tror, vi skal prøve at gå efter det der bjerg næste gang. Hvis han kun kan spawn der den person. Wait, hvorfor er det retailer den eneste, der har en hvid front? Eller hvid struk? Wait, what? Der skal vi også lige prøve at lande. Nej, nej, nej. Back. Nice. Efter, den kører godt på sand, den her. Den kører det faktisk. Den er sgu da ligesom... based. Ja, jo, ja, den kører den lige er blevet buffet. På vejen. Wait, han går her nu. What the fuck? Ham er han er low. Han var third party, jeg snappede 110. Okay. Ja, han er sniper ham den. Ham med chart, ham skal jeg meget før. Han kan ja, jeg tror for at vide. Pig! Jeg har vist aldrig fandt den anden. Pigaxe! Men jeg kan stikke ham. Åh, oh, jeg gør det. Som en bi. Han skal ud af den bygning nu. Og det skal han bare. Han kommer der. Kom nu, mate! Wait, der var højt op i luften. Ja, man tager fall damage af det, det har jeg testet. Haha. Sådan. Det er godt, der ikke er mere end en af dem, det. Bare sådan fire mand, der var kommet i hver sin side. Godt, nu finder vi altså en af de nye våben der. Ja, vi lander noget ved isbjerget. Ja, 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 det er en snemand. Oh. Holy shit, den var dyr. 1400. The Big Chill hedder den. Var det også et exotic våben? Ja, han har bare kun én ting. Ja. Det var ikke meget. Okay, jeg har ikke snakket med, hvad du lød. Ho ho hey there. Okay, hej. Og hvad bruger den? Rockets eller hvad? Ja. Åh, fint mand. Bare lige et. Chill on it. Okay, det var ikke sådan, jeg huskede den. Men det måske mig. Åh nej, nu går den ned. Åh nej. Skal jeg have lukket med? Nu går jeg en bark til sidst, så den bliver du så. Det er noget til, ja. Han får mig med som en gratis skin, ham der. Oh nice. Han er altså lidt sød. Til jul eller hvad? Ja, det er noget, der skal komme nogle challenges, og så skal man så få ham der, altså en eller anden... Nå okay, så det er der ikke alle jule-challenges endnu. Nej, der kommer noget mere sådan... Men... Det kommer ikke nok ikke den der sådan cabin, som der var i sidste... Nej, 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 sidste jul. Det. Jeg kan sætte mig. Yeet! Skyt. En syg bamse her. Okay, så en guldsky i kisten efter. Oh my god, det er så langt til searchen safe nu. Ej, så giver den så stadig kun 100, eller hvad? Det ved jeg ikke, men 160. Ah, okay. Men fuck, okay. Altså det glæder mig til det. Sender mig selv. Ej, det er dårligt sendt. Ej, var det historisk dårligt sendt. Det lyder ikke godt. Jeg var nødt til det. Ah, fuck. Oh my god, han har 14 OB. Nul prikker. Nej, der prikker. Oh. Oh my god. Skal jeg købe den? Joink. Wow, okay. Så slow, okay, så slow, okay, okay. Så spørger man bare pænt og alt muligt, og så... Så wow. Slow. Hvor meget skader den? Den skader 116. Det var ikke mig det der, det var et uheld. 116, okay. Og den hedder drag. Og det bare, den sætter ild ligesom... På shotgun. Kom her, prøv at stå stille. Ah! Wait, what? Man kan bare se. Okay, what? Okay, super. Kommer bare sådan gennem sådan en ildkugle eller sådan noget sted. Ja, ja, nemlig. Lad os så, boys. Hvor gemmer I jer? Jeg har en shotgun, så jeg kan ikke lige gøre så meget heroppe. Ved juletræet. Okay. Det er lige et våben i den her. Jeg ved ikke, om de har rebootet.
Oh, snipe! Vi er nok lidt ind i den her bygning. Ja. Så bliver det her. Sæt ind til, hvor det er. En er nok. Det var ham der, ja. Okay, han er indenfor. Okay, han skal lige her. Det her kommer ikke her. Han har givet 60 damage. Okay. Ham der andet givet 116 eller noget. Nice. Lige under mig givet 116. Ja, okay. Jeg skal få det. Det brænder jo egentlig også mig, det her. Åh, nej. Fuck! Ja, true. Kom, vi lige skal bygge brick her. Ja, det er lidt det. Ham der andet givet... Ham der andet dinget. Ramte den ene for lidt... Skjold igen. Wait, den skud! Ram mig igen! Dommer! Hvad er det for noget? En der boxede den. Skal ikke en. Står bare og holder sin charge ud. 28! Hvorfor var det? Jeg havde skadet en. Han har fisk her med. Nå gør han med. Åh, 28 i hovedet med en tag. Blå tag. Det skal ret langt. Ja. Skal jeg så gå afs? Ej! Ej, du skal slappe af. Ej, hej med dig. Der er en der. Hej. Wait, det var en... Kæft, den lyder voldsomt, den der. Kæft, de rammer ikke særlig meget. Men er det hoved? Det er selvfølgelig bål, men du er ikke en masse der, skal... Nej, jeg tænker bålet i... Hvorfor er det, I står og holder mod i zonen? I kommer til at dø, mates. Så er det virkelig det værd at chill Adam? Jeg skal have fat i kisten og putte der noget af. Det var fordi. Det var lidt det. Jeg skal nakke ham i hvert fald. Hvorfor har jeg den? Sæt nej. Ej, hvor var det ikke worth det der, drengene. For helvede da. Åh, her. Okay. Perfekt galaxy skin. Du er egentlig fanden. Getting in! Det skider hun ikke være en del af. Kæmper op. Hvor er det, jeg holder med jer? Nå. Han havde ikke noget. Kæft, den ser fancy ud. Og i næste zone kommer til at være... Vi skal i hvert fald videre, uanset hvad. Lige derop. Åh, oh, shit. Åh, oh, fuck! Okay, jeg vil læse mig bagfra. Shit. Bedre. Det var fandme lustigt. Jeg har en flank på den ene her. På en 85. Hvad er det for noget damage? Nej, måske ikke. Han er bare en low, jeg vil super bryde. Han er død. Ramt 80. Bagget 50. Nå, nakke den anden. Død. Jeg er sgu, sikker. Ah, ikke han. Nej. Søst. Lidt overramt. Hvor lang range har den der? Meget om mig. Oh my god. Wait a minute. Prøv lige at hoppe ind i den her. Kan du se speedometer og sådan noget? Ja. Yeah. Der er sgu da en benzinting på. Det er godt. Kan du prøve at styre? Du kan overhovedet ikke se speedometer. Du løg på mig. Jeg kan også se speedometer. Ja, du kan du da nu, når du styrer den. Ja, det kan det også være. What? Det kan jeg ikke. Jeg prøvede lidt, men jeg kan godt se den.
står der en hernede. Okay, der er en bag mig. Åh, kæft, jeg blev laser. Okay, jeg er død. Der er muligt, at controller spiller ham på mig. Han er bare blevet af min buff nu. Det er nok, ja. Han blev snipe mig. Det er ej, mange tak, min ven. Det er lækkert. Åh, oh, du skal reload. Bare lige tid på noget reload på. Cracket ned i hytten eller noget. Okay. Nøgt. Jeg har 34. Ja, det er bouncer som dig, mate. Ja, men nu er jeg også en ned på mig. Cracked hernede. Nå, vi har den anden. Nu skubber mig. Brænder lige bussen. Burn! Han kom ud! Bare tilbage. Oh shit, my god, det var en big thing. Det er det. Fuck. Angry. Lorten er blevet forlig. Oh my god. Han har ikke meget HP. Nej. 24 og så en 10'er. Oh my god. Det kan faktisk meget godt lide. Nej, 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 det. Ja. Igen, jeg kan godt lide det med de der. Ja, der kun er en af dem. Det er, man møder dem ikke hvert game, for det ligesom koster noget. Men de er meget sjove.